Jeg synes, at vores ting har stået hen. Ja. Og specielt de bare har smeltet ned. Det er lortet. Ja. Ja, den er der stadig. Ja, den gad ikke bange af. Åh, se flasken! Hvor er kun i flasken? Ja, det ser fedt ud, det der. Det er bare for varme. Og hvis den her ting er væk. Men det her, det virker endnu. Prøv at se. Jamen, jeg skal ikke have noget af det på, det stikker af helvede til. Ja, de er jeg i avisen i dag, du. Det lover jeg. Det er ikke godt. Min mor hørte os i regionalnyhederne. Gjorde den det? Ja, klokken 9 i morges. Hvad sagde de der? Ja, der var en ung knægt, der... Start ud det hus, af. Ja. Hvad fanden? Og så sagde de bare, så må vi håbe, han har lært af det. Hold da kæft, mand! Det har jeg også. Nå. Kæft, mand. Ja, om lidt må vi ud til masting.